Ja, det er godt nok tidligt, men det er altså ikke helt unormalt for mig at tage afsted på det her tidspunkt. Rettere, det er ikke unormalt at tage hjemmefra på det tidspunkt om morgenen for mig, fordi det giver mig lige et tidsvindue på cirka en time op på arbejdet til at tjekke mails og bare drikke min te og vågne og sådan noget, inden at der begynder at komme andre og ja, at dagen ligesom begynder at falde vort op. Men forskellen er bare, at lige nu der sidder jeg i firmabilen op på vores gamle adresse, hvor jeg lige har hentet firmabilen. Den holder ligesom inde i sit indelukket omme bagved. Så jeg skulle altså noget tidligere sted hjemmefra, fordi midt i alt det flytter noget, så har vi jo også vores kunder at passe. Dem skal vi ikke glemme. Navnet ikke set lyset af, at de jo ligesom er grunden til, at vi har den succes, vi har, og tjener de penge, vi gør. Uden dem, så har vi ikke nogen penge, og så kan vi ikke få løn, og navnet får vi heller ikke være i stand til at gennemføre den her flytning, som vi gør nu. Så det er jo super vigtigt, at vi stadig passer og plejer vores kunder. Og vi har rigtig mange opgaver lige i det her flyttenåde, og det tror jeg også, jeg har sagt før. Og vi har navnet nogle store nogen, og en af dem, den skal vi så ind og lave nu. Og ja, vi starter rigtig, rigtig tidligt for at kunne nå det. Vi har en opgave, som kommer til at tage cirka 6 timer at lave. Det er i hvert fald det, vi estimerede, og det tror jeg kommer til at passe meget godt. Så jeg skulle lige hente firmabilen, så jeg træsker hjemmefra, og så herop sidder jeg i bilen nu og er klar til at køre afsted. Og så mødes med en af mine kollegaer inde hos kunden. Og ja, så er vi altså i gang på i 6 timer. Og så er det altså tilbage til MediaMouse og flytning og e-mails og alle de andre kundeopgaver. Det var så det. Hver 6. uge, der skal jeg have taget en blodprøve på grund af min tarmsygdom. Og nu er det tilbage til MediaMouse igen. Det er så en af de praktiske ting ved at være en teknisk nørdet iværksætter. Det er, at man kan fikse sine egne ting, når de ikke fungerer, som de egentlig burde gøre, efter de er blevet flyttet. Så nærmer slutningen sig på endnu en vanvittig og navnlig lang dag. Klokken er lidt i 1:30 om natten, og jeg er på vej hjem på gåben. Og det er simpelthen fordi, at det er frostvejr, og at køre på longboard i frostvejr, det er ikke lige min kop te. Især ikke, når det er mørkt, fordi hvis der er noget is, og man rammer det uden at være forberedt på det, så kan det godt komme til at gøre afs. Og hvis der er noget, jeg absolut ikke har brug for lige nu, så er det at brække eller forstue et eller andet. Det jeg har brug for, at alle mine lemmer, de fungerer helt optimalt. Men dagen i dag, det nærmer sig sin afslutning. Og klokken 5:25,
i morgen tidlig, eller rettere i dag hedder det vel egentlig, der ringer mit vækkeur igen, så er det på den en gang til. I morgen, eller hvad nu skal kalde det, der skulle jeg så forhåbentlig til gengæld kun skulle være i kontoret, og derved kan koncentrere mig sådan cirka en 60% eller sådan noget om selve flytningen. I morgen, der skal jeg forhåbentlig ikke ud af døren i hvert fald. Nogen som helst andre steder hen end imellem den nye og den gamle adresse over i Medium House. Så. Nå, inden jeg får vrøvlet alt for meget af træthed og alt muligt andet, så må jeg hellere runde af nu. Tak for at du kiggede med. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.